Var du klar over dengang, hvilken betydning Martinus egentlig havde? Stod det der ikke? Det stod mig ikke klart. Nej. Vil det sige, fordi hans, hvad skal man sige, meget almindelige væsen, ligesom måske han kamuflerede slører det. Ja. Man skulle finde det i bøgerne. Hans væsen var så, det var så smukt og så enkelt, og så kærligt og dejligt, så det var altid dejligt at være sammen med ham. Ja, for han var utrolig lattermild, kan jeg forstå. Ja, ja. Og det var kun også lige altså en god historie. Og han kunne selv fortælle det. Eller vi fortalte historier. Altså han gjorde jo menneske glæde. Altså man følte sig oplyftet efter. Så det var jo noget helt andet end at man skulle sitte og tilbede någon stor autoritet eller ledare. Så han var jo meget enkel. Han kunde ju leje med børn på golvet och så vidare. Så det var ikke det här stora, märkliga. Och det var ju det att han fortalte helst om sina personliga upplevelser, sitt liv och massor med historier. Som han gentog liv precis tillsammans varje gång. Så många av de historier som jag hört andra fortälla mig, hörte jag som Martinus behäfte fortälla själv. Så det var helt... Och han lo och han grinade och han fortalte om sitt liv. Så han var ju en entertainer som kunde i timmevis, visst man inte spurte han om något kosmiskt, så blev han allvarlig och så. Jag kan huska vid det, alltså, att han säger att jag kan inte huska hur den upplade lejlighet uppstod, men han selv meget humorisk, og så siger han, jeg tror, jeg skal læse livsbog en gang til. Og det grinede vi jo meget af. Når I nu sådan kørte i bilen, kun han og dig for eksempel, hvad talte de så om? Var det sådan almindelige ting? Ja, det var det altså. Det var sådan god, afslappet, fornuftig, men altså også humoristisk snak og med det gode humør. Det var altid med den dejlige latter og have noget at glæde sig over. Og Martinus kunne jo også fortælle historier, og gjorde det jo med præcision. Der blev hverken lagt til eller trukket fra, når han fortalte en historie og havde sine favoritter med noget, der var morsomt og lagde væk på at glæde andre mennesker. Og man skulle le sammen og have det rart. Så det var solskin for mikroverdenen. Så. Han var meget lattermild. Der skulle ikke ret meget til for at få ham til at le. Og det smittede. Og lattermild på en, igen på en her særlig måde. Der var aldrig noget, der blev letkøbt eller plat, eller hvad jeg nu skal kalde. Der var ligesom, det havde sin en særlig værdi. Han var et specielt menneske, og jeg kan kun være lykkelig for, at det blev foran mig at opleve ham. Særligt imponeret var jeg af hans måde at være humoristisk på. Det var ikke noget tillært. Det var sådan noget, der var skabt af situationen. At han kunne sige de sjoveste, pudsige ting. Sådan på en måde både naive og sådan noget, der ramte lige plet. Humorens væsen, sådan lidt, måske lidt a la Storm P. Han kunne også fortælle anekdoter om, hvad han selv havde oplevet. Det var sådan en anden side af hans humor. Det var bestemt heller ikke kedeligt at høre mange af hans ungdomsoplevelser, både fra hans skoletid og fra han kom i lære. Og, jamen, nu er det jo på tryk næsten alt sammen. Det, der slog mig mest, det var hans humor. Altså når han havde spørgetimer og sådan, han havde en... Han var en rigtig grinebider. Han grinede rigtig meget. Og det var også interessant, han grinede af meget små ting. Altså han havde sådan... Han har meget nemt. For når man så havde læst Livs bog, bind 2 og bind 3, med de meget indviklede analyser af jegets struktur osv., så tænkte jeg nogle gange,
kan det virkelig være den morsomme mand der, som har skrevet de her indviklede analyser? Så man kan også sige, at altså, han tog sig ikke selv højtideligt. Det kan man også læse i erindringsbøgerne. Han kunne lege med børn, og han kunne pjatte og lave sjov, og det troede man ikke. Altså, det var ikke sådan en selvhøjtidelig profet med skæg og så videre. Han var virkelig fantastisk til at tilpasse sig omgivelserne. Det fortælles jo også, hvis han var ude og køre tog, der var en mand fra Frelsens Hær, og de snakkede, og Martinus han prædikede jo ikke sit. Han var jo venlig og lyttede på den anden, og så da Martinus skulle ud og tog, så ville ham frelsningsmanden der jo hjælpe ham jakken på, og der er så mange historier om, hvordan Martinus han virkelig kunne tilpasse sig til mennesker, både på gaden og med håndværker og med interesserede og så videre. Så han vidste, hvordan han skulle tilpasse sin venlighed og sin kærlighed til alle mennesker. Det var så, han legede simpelthen. Han var en kunstner til at lege med forskellige niveauer. Det var det. Til det mest krigen, og han elskede at opremse nogle fra professor Tribini på bakken. Han kendte dem alle sammen uden ad. Og han krigede, når han skulle remse dem op, han krigede så meget, så han faktisk kom til at hoste. Derfor han havde altid sådan et lommetøjklæde i hånden. Fordi så hoste han så lige lidt, og så begyndte han at gå videre. Og han var den, som krigede det mest faktisk, for han syntes, det var så sjovt, den slags faktisk utrolige, fuldstændig tossede opremsninger der, ikke? Ja, det var simpelthen behageligt og dejligt at være sammen med ham. Ja, det var simpelthen så fantastisk at være der. Vi sad og fortalte vittigheder, og han grinte. Han havde lidt astma på det, bronkitis, ikke astma. Og han fik et hosteanfald, så jeg måtte i gang med at sidde og dunke ham lidt i ryggen og massere ham lidt og få løst op for hans slimhænder. Og det nød han til synlædende. Ja, jeg har nok mest oplevet hans følsomhed, synes jeg. Den dybe følsomhed, han havde, og forståelse for mennesker, og også hans måde at være på, og for eksempel underholde mennesker, når man var sammen. Ikke? Han kunne jo remse ting op, han kunne fortælle vitser og være underholdende. Så umuligt dejligt, at jeg synes, det var mest den måde, jeg oplevede ham på. Og hans tilstedeværelse, hans opmærksomhed for mennesker. Og det er jo det, altså, jo, jeg ved, både jeg selv, men også mange jo elskede, ikke? Altså, det var den der helt umiddelbare ydmyghed, ikke? Altså, og det er jo ikke, fordi han kunne godt have temperament, Martinus, ikke? Altså, blandt andet, dengang en lysbilledeapparat ikke virkede, der blev den lige skældt ud, ikke? Altså, den her bare med at skulle have ret, ikke? Altså, så han havde jo også, altså, temperament, ikke? Altså, men han beherskede det jo virkelig, ikke? Altså, så det var bare sjovt. Kunne han se sådan de humoristiske ting i tilværelsen, altså de skæve vinkler? Altid, ja. Og han elskede at grine. Og en ganske morsom lille beretning kan jeg komme med, da han nu kom og besøgte os i Aarhus. Vi boede sådan i en forstad til Aarhus, nu der hedder Højbjerg. Og der viste jeg ham så rundt, ikke? Det er køkken, og det er stuen, og så videre. Og så her, der har vi så børneværelsen. Jeg har børn der, og jeg har tvillinger for øvrigt, på, hvor var det, 14-15 år. Og da jeg så viste ham ind der, så havde de jo plakater af Elvis Presley. Det var lige dengang, det var moderne med Elvis Presley. Og så sagde jeg til ham, jeg kan se, det er Elvis, plakater med Elvis, og vores børn, de er jo Elvis-fans. Det var fans, sagde han. Og det var, altså, det var så karakteristisk for Martinus. Altså, hans vittighed, det var ikke nogen, han kunne. Han huskede ikke sådan nogle specielle historier, som nu vores gode Melle, han havde jo historier. Nej, sådan havde Martinus det ikke, men vittigheden, de sprang ud gennem ribbenene på ham, om jeg så må sige. Det kom lige fra leveren af, ja. Og det var aldrig på andres bekostning? Nej, det var det i hvert fald ikke. Nej, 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 det kunne han ikke finde på. Nej, nej, nej. Jeg havde en kammerat, som havde en far, der kendte Martinus. Og denne far, han synes, altså Martinus, han er for barnlig, fordi han synes, at Martinus grinede af ting, som var så enkle, så han havde sådan en fantastisk humor. Det var en humor, som, det var ikke, jeg vil næsten ikke sige, i dag har man sådan en sarkastisk københavnerhumor, sådan lidt hurtigt, hvor man er sådan lidt sarkastisk, og det går ud over andre. Og sådan var Martinus' humor ikke. Det var sådan mere uskyldige historier,
og pudsigheder, som han grinede af. Det var ikke sådan ironi og sarkasme. Sådan var det ikke. Det var ikke sådan noget, der sårede, som han grinede af. Så når jeg hjalp til nede på Villa Rosenberg, der fortalte Inger og Gerner Larsen mig, at de synes, at det var lidt mærkeligt, men Martinus var nu meget følsom. For det var sådan, så de kunne godt lide at drille hinanden for sjov. Og det tog Martinus meget, meget nær, fordi der er jo også tit i sjov, der er gemt en lille smule fjendskab, ikke? Så det var det, Martinus ikke brød sig om. Han var et muntert menneske. Altså, det var, jeg ikke kendt en, ikke før og ikke efter, som kunne virkelig være sådan et selskabsmenneske. Og virkelig bevirke, at mennesket grinede det så. Og jeg kan huske, da Willy og Misha og jeg, vi nogle gange kom sammen med Martinus. Og vi elskede at pjatte, sådan set, ikke? Så sagde vi noget, og så den anden lavede et endnu mere tosset, og endnu mere tosset. Så til sidst sagde Martinus, nu må I holde op. Ja, vi er tisse i bukserne, sagde han så. Og det var virkelig så, og han var den, som faktisk var den værste, ikke? Så han elskede simpelthen at lege med ord og begreber og det hele, ikke? Så at man havde det hyggeligt. Og han sagde også, ja, det skal være en hyggelig solskin, og det skal være latter i din krop, for det er det bedste, man kan gøre, sådan set, ikke? Og det oplevede man. Det er jo interessant, at humoren er forbundet med den der høje visdom. Ja, det er ikke så underligt egentlig. Det må den være. Du kan ikke tænke dig, at det er adskilt. Men det er dejligt. Og da Brunton var her, der så vi forskellen. For han kunne godt lide at sidde og være vismand, hvis der nu kom nogle journalister. Eller nogen, han ikke kendte. Hvis vi var alene med ham, så kunne han godt fortælle sjove historier. Men der kom det der, hvis nogen havde... Altså, han blev jo kendt på de bøger, han skrev. Og mange betragtede som en vismand. Og det tiltalte ham. Men det tiltalte slet ikke Martinus. Så... Og der var en dame, der var fuldstændig syg for at få at vide lige præcis, hvad der ville ske hende, når hun havde forladt sin fysiske organisme. Og det blev hun ved med. Og Martinus kunne jo ikke svare på det. Fordi det er individuelt, ikke? Hvad vi oplever og hvordan det er, ikke? Og til sidst så sagde han, ja, sagde han, det er jo ikke den rene skovtur. Der lå jeg ned under bordet og græd og grin. Jeg synes, det var så morsomt et svar. Det er jo ikke den rene skovtur. Sådan kunne han sige noget der, og man, ja, hvis man ikke fik fat i det, så kunne man måske bare synes, det var noget pjat. Men det var det jo ikke, for det var jo så vist. Det var ligegyldigt, hvad han sagde. Så var der harmoni og balance og visdom over det alt sammen. Jo, men det er også det der med den højeste visdom, og humoren er jo ofte tæt forbundet. Ja. Og det har du oplevet der netop. Det har jeg oplevet der, ja. Og humor, det er jo der, hvor man elsker og græder og ler på en gang. Ikke? Det er det da. Ja. Det er ikke bare noget, hvor man fniser over eller noget. Så er det en vittighed, så er det ikke humor. Den sande humor er jo der, hvor hele følelsesregisteret sættes i gang, ikke? Ja. Det er meget, meget, meget smukt. Jeg tror, humor er jo sådan, hvad skal man sige, jeg kalder selv humor for en elastik af solidaritet og tilgivelse. Altså, den skal være solidarisk med de svage, og så skal den indsmelte tilgivelsens ånd i mennesket. Sådan at den gode humor, der får mennesker til at føle sig godt tilpas, det er den, det drejer sig om. Og også derfor tror jeg, at højt indviede personer, de har selvfølgelig humoren på den måde, at man også kan lære sig selv. Fordi når man kan lære sig selv, så rummer man barnet i sig. Det vil sige, så rummer man uskylden. Det er sådan, det at være rigtig voksen, det er også egentlig altid det at kunne være barn samtidig. Og derfor synes jeg, at han rummede den der dimension meget med humoren.
Samme fortalte, at han var ude at køre med, han kørte jo ture med Martinus, ikke? Og der var de blandt andet oppe i Marienlyst. Og så var der altså en ung mand, som var blevet meget interesseret i Martinus osv., som kom og stod og ville snakke med Martinus, men han var så højtidlig. Altså virkelig selvhøjtidlig og så videre, ikke? Og så kunne Martinus simpelthen ikke klare det, så han begyndte at fortælle vittigheder. Simpelthen for at få ham der til at blive lidt mere naturligt, ikke? Altså det var sådan typisk Martinus, ikke? Altså han var meget lige ude af landvejen, ikke? Altså, og elskede jo humor og latter og kunne blande med sammen jo lige at gå på bakken, ikke? Og i Tivoli og så videre, ikke? Revyer og sådan nogle ting. Så. Og det, som jeg synes, det var det mest ejendommelige, jeg engang har oplevet med Martinus, det var engang noget, det var ikke en bordel, men det var tæt på. Og som singleste, som ikke har specielt vidst, hvad det var for noget, han har reserveret 4 eller 5 pladser på det sted. Men så viste det sig, at det var faktisk pigerne, som ikke gik helt nøgne, men faktisk nøgne. Og de smilede til Martinus, og Martinus smilede så tilbage. Hvor er de søde, sagde Martinus så. Men jeg blev klar over, at det var ikke det helt rigtige sted, og det var samme også, så vi sagde bagefter sammen. Jeg tror, det gik lidt ved siden af, ja, så sammen, det er det også. Men jo, sagde Martinus, det er da dejligt stadigvæk med løg og bakken og det hele, ikke? Men ja, der var en, der fortalte mig, at du engang havde taget ham med til en pornofilm. Er det rigtigt? Nå, ja. Jo, men den er kun Martinus, der godt mors over. Altså, det havde han ikke noget imod at se på? Nej, det var ikke noget, han gik så meget op i, men han var ikke lige frem for den. Jeg var ikke selv klar over, at det var sådan en film, vi skulle se. Men Martinus mors over der. Ja, for han var jo ikke borneret. Nej. Der var også nogen, der undrede sig over, at Martinus godt kunne lide at komme på Dyrehavsbakken. Et sted, hvor man kunne træffe fulde mennesker. Men Martinus fortalte jo, at sådan et sted, hvor folk var kommet i århundreder for at more sig, der var sådan en særlig stemning og atmosfære omkring dette sted. Så det kunne han da godt lide. Det er jo også interessant, at den der høje indsigt, som Martinus havde, og så humoren, og den der almindelige livsglæde ved at tage på Dyrehavsbakken, eller i Løje, eller sådan, eller en morsom film. Ja. Og det var jo parret, alt det der. Ja, det må jeg sige, det forundrer jeg mig lidt over, ikke mindst i de unge teenageår. Jeg synes, jamen er det da virkelig så sjovt? Det kunne jeg faktisk ikke selv altid more mig over, når han sad og grinte højt. Og på et tidspunkt, så var det altså næsten en af hans nærmeste mennesker omkring ham, og det var mest unge mænd. Det oplevede jeg, at de sad og grinede højt af en eller anden fyrbi, eller en eller anden lille tegnefilm. Og der begyndte jeg ligesom at føle, nej, altså hører jeg virkelig hjemme her? Jeg synes virkelig ikke, det er så sjovt med de der enkle kaste lavkager i hovedet på hinanden. Og skal man virkelig? Og så begyndte jeg at tænke, at der var noget forkert med mig, siden jeg ikke ligesom kan indtage den humor. Og det oplevede jeg, han gjorde helt ægte. Altså, han var humoristisk og kunne glæde sig over hvilken som helst lille ting og se det gode i det, der var. Og så hvor meget jeg selv tolker hvad, det ved jeg jo ikke, men det er rigtigt. Jeg kunne da også tit sådan i al godmodighed sidde og grine af mennesker. Ikke personligt, vel? Men sådan, ja, hvad skal jeg sige, med hvor højtidelige folk tog sig selv, ikke? Og sådan nogle ting. Men altid på en kærlig måde, altså. Og ikke nogen bestemte. Han havde en dejlig sans for humor. Når han mødte folk efter foredragene og talte med dem, så talte han dels som et ganske almindeligt menneske, men også som en, der havde den specielle viden, og han kom gerne dybere ind på sagerne. Og han havde en enorm humor. Der var adskillige deroppe, som havde en dejlig humor. Og de lo meget, og det gjorde Martinus også. Han havde en hjertelig latter. Har du hørt Martinus holde foredrag? Ja. Det var jo også. Han var også meget fantastisk god. Han havde også en meget stor humor. Han
Altså, det var sådan, at man sad faktisk og morrede sig nogle gange. Ikke? Jeg kan sgu ikke huske eksempler på det nu, ikke? Men altså, han var humoristisk indstillet omkring mange af de ting. Ikke? Han kunne godt lave lidt sjov med det. Ikke? Hans idéer, det er jo noget, som kan vække nogle diskussioner omkring man skal være på en bestemt måde og så noget for at være god nok og sådan nogle ting, ikke? Og det kunne han godt, synes jeg, lave lidt grin med selv, ikke? Altså sådan, at det ikke blev for helligt, vil jeg sige, ikke? Det var han ikke. Hvis man gerne ville høre ham snakke, så skulle man lade være med at sige noget, ikke? Han har skrevet, når eleven taler, så tier mesteren. Så hvis man gerne vil have, at mesteren siger noget, skal man holde sin mund. Så havde han jo en masse morsomme vendinger. Han fortalte om folk, der var højt på strå i samfundet, at de kører materiel i limousiner, men på det åndelige plan er de med stude. Og det med alderdommens symptomer, ikke? Så sagde han jo tit, jamen som ung kan man tisse over plankeværk, som gammel tisser man i støvlerne. Og sådan havde han jo mange vendinger. Jeg tror, det var den første gang, jeg besøgte ham. Så siger han lige pludselig til mig, jeg havde besøg af en ung mand for nogle dage siden. Ved de, hvad han gjorde? Jeg siger, nej, det ved jeg jo ikke, Martinus. Ikke? Han onanerede 20 gange om dagen, siger han så til mig. Og det der billede, han sådan ligesom smækkede op i ansigtet, hvor så begyndte jeg at skrætte grine. Og så siger jeg til Martinus, det lyder ret voldsomt. Og efter Martinus smilende siger til mig, ja, det sagde jeg også til den unge mand. Det kan de ikke tåle, det må de straks sætte ned på. Det glemmer jeg aldrig. Og det kunne han jo også selv synes, at også selv var morsomt. Ja, men altså, han grinte, ikke? Ja, ja. Og det viser jo, altså, han var alle steder. Han bevægede sig ud i alle hjørner og var ikke for fin til det. Men jeg må indrømme lige det, han sagde det, at jeg var lige ved at trille ned af stolen. For det var jo ikke nogen ord, jeg havde ventet at få fra en filosof som ham. Og længere tilbage kan jeg huske, jeg synes, så havde jeg kommet lidt duftevand bag ørerne og skulle give ham et knus. Pyha! Så han meget højlydt og meget kraftigt. Jeg tænkte, det skal jeg aldrig have gjort mere, det der. Tog han da samtidig i rette, hvis du gjorde et eller andet, som han mente var forkert, hvor han sagde, det skal du ikke gøre eller være opmærksom på det. Kunne han godt finde på det? Ja, men på en meget, meget venlig måde. Hvordan sagde han det? Så sagde han, nu skal jeg så lige... Ja, det var nemlig... Misha og jeg, der havde sådan en lille samtale, den måske gik lidt op i en spids med et eller andet, om nogle cowboybukser, noget fuldstændig naivt noget. Og så sagde han midt i det hele, og der glemte vi jo, at vi sidder ved siden af en verdensgenløser, ikke? Altså, hvad var det for noget pjat? Og så var det, han sagde, to hårde sten maler ikke godt sammen. Og så var den samtale forbi. Du har aldrig oplevet Martinus tale dårligt. Nej, om nogen? Nej, det har jeg altså bare ikke. Det forsøgte jeg at tænke over. Har jeg oplevet det, eller har jeg ikke? Jeg har det ikke, som jeg kan huske det i hvert fald. Og hvis der var andre, der talte dårligt om nogen, altså lidt ja, kritisk, ja. Tag han så? Eller hvad gjorde han? Eller, ja. Eller sagde han til folk, det må du ikke? Eller? Nej, altså jeg oplever nok mest, at han bare afventede. Ja. Det, jeg kan huske, og kan ligesom sætte sammen, om det nu er rigtigt. Men det er sådan, jeg oplever det, at han afventede. Og så kom han med en eller anden lille kommentar. Eller også stod han, bare smilede venligt. Og man mærkede jo ikke, at han blev irriteret som vi andre nu. Det kan ligesom blive lidt røde hovederne, eller stå og røre på os. Eller... Han stod faktisk venlig på den ene eller den anden måde, det jeg har oplevet af ham. Det har været ubehageligt for ham, kunne man mærke, hvis der var nogen, der var for meget fremme med albuerne, eller var for ærgerrige. Det gjorde ham ubehageligt til mode, hvis folk de var ærgerrige og egoistiske. Det kunne man mærke. Så kunne man mærke, at han sådan blev beklemt på en eller anden vis, og ligesom prøvede at sige det rigtige, så han ligesom kunne løse situationen op og gøre plads til alle.
Han var vel også meget, meget ked af, hvis han hørte, at nogen blev bagtalt. Ja. Det er også mit indtryk. Det brød han sig ikke om. Nej, bestemt ikke. Bestemt ikke. Han brugte det aldrig selv. Aldrig selv. Men der er forskel på at tale om mennesker, siger han, og bagtale mennesker. For vi talte jo om mennesker, også på møderne, og også om deres eventuelle kvaliteter. Men det var jo ikke for at holde foredrag eller holde studiekreds om deres dårligdom eller andet. Det var for at diskutere, om de var egnet til de jobs eller positioner, de skulle indtage. Intet andet. Bagtagelse, det havde jo kun til hensigt at skabe en dårlig stemning omkring en bestemt person. Det han deltog aldrig i det, og kunne blive meget skarp, når han opdagede, at sådan noget var under udvikling. Så var han meget, meget, meget skarp. Tog han så folk i forsvar, altså dem, der eventuelt... Han afbrød diskussionen på en eller anden måde, elegant, og så stoppede det. Bare så vidste folk, tror jeg lige, jeg kom lidt for langt her. Så det vidste man udmærket, at når Martinus blev... Man kunne mærke, at høre på stemmen også. Han blev skarp i stemmen, og så stoppede den diskussion. Det ville han slet ikke deltage i. Der var aldrig noget aggression. Der var aldrig noget negativt over for mennesker, som måske stillede spørgsmål ind til, og måske kunne virke en smule... kunne du ikke have gjort noget andet. Det var en dyb tolerance over for det menneske, som stillede det spørgsmål. Og man fik et helt klart svar, at sådan var det bare. Og den der styrke, sammenblandet med den der kærlige gamle mand, den gav en god oplevelse af en person, som hvilede fuldstændig i sig selv. Var han altid i balance? Han blev aldrig vred? Nej, det gjorde han ikke. Det kunne ikke lade sig gøre. Han blev ikke vred. Han var jo... Ja, han var, som du siger, fuldstændig i balance. Det var han. Og han vidste jo, at alting, det er, som det skal være. Og hvis mennesker var ubehagelige overfor ham, eller sådan, jeg mener, det tilgav han gerne. Han sagde en gang, jeg hørte på det, der var en, der bad om undskyldning i en eller anden anledning. Og for mig, så siger han, det er tilgivet på forhånd. Altså, han var i den grad klar over menneskers moralske stade og deres dyriske væremåde og alt det der. Så det der var ikke noget, der undrede ham, så det var tilgivet på forhånd. Har du sådan talt med Martinus sådan mere privat eller været tættere på? Ja, jeg kan huske, der var en gang, hvor jeg var blevet gal i hovedet på nogen. Eller var noget familiemedlemmer, eller hvad der var for noget. Det er mange år siden. Og så mødte jeg ham nede ved stranden, og så sagde jeg til ham, Martinus, hvor meget skal man egentlig finde sig i fra andre mennesker? Og så han mig lige ind i øjnene, og så sagde han, ved du hvad, man skal faktisk finde sig i alting, men man skal aldrig lade det gå ind. Det var jo noget at tænke over. Fordi når mennesker gør fortræd på mig eller mine, eller gør mig ked af det, så er det jo egentlig slet ikke mit bord. Det er deres bord. Mit bord, det er at finde balancen igen. Og det har jeg altså udledt af det, og jeg synes, det var overordentlig vis. Jo, men talte Martinus ikke også meget om tilgivelsen, at man skulle tilgive? Jo, det gjorde, altså det var jo mest i foredragen og sådan noget i den retning. Men der er jo mange mennesker, der siger, ja, jeg tilgiver dig. Men man skal jo tilgive helt ind i hjertet. Men det er jo interessant, han siger det der med, at man skal ikke lade det gå ind. Man skal ikke lade det gå ind. Det er den, altså den sætning er meget vigtigere end den første. Ja. Man skal aldrig lade det gå ind. Og han sagde jo, at mange gange tag aldrig til genmæle. Og så sagde han også noget, som jeg synes var så fint, som jeg også husker. Han sagde, hvis du ser en blomstrende tissel stå foran dig, så kan du godt stå og se på den og sige, den er flot og den er smuk og så videre. Men du behøver ikke gå hen og omfavne den, for så stikker den. Du har lov at gå udenom. Og den synes jeg også er meget fin. Jeg har sådan set tænkt på, Martinus gik vel aldrig ved siden af at forløb sig, eller blev vred? Nej, det gjorde han jo ikke. Han var vel egentlig et med sit værk? Altså, de ting, han var fantastisk. De ting, han skrev, var han vel også altid som person? Det
det var han. Du har aldrig oplevet, at han havde... Nej, men jeg har hørt ham sige en gang, hvis nogen kom for tæt på, der skilte ham ud og sådan. Det kan jo godt ske. Så tog han dybere ind, og så gjorde han sådan, så børstede han det af. Og det er jo vældig godt billede på, hvordan man også kan tage modgang, ikke? For det er klart, han havde også modgang. Så hvem har ikke? Jo, for jeg tænker også på, for ham på det udviklingssted, hvor han var, der måtte jo næsten være som en børnehave. Det var meget værre. Ja. Det sagde han selv. Tænk, hvad han har været udsat for af smålighed. Smålighed og uforståenhed. Ja. Altså alle de mennesker, der ikke forstår det, de kritiserer. Han er udsat. Især begyndelsen, fordi de ting, der bliver skrevet om ham nu, de er jo meget mere tolerante. Det er jo interessant. Var han meget bevidst om at undgå mytedannelser? Gjorde han noget for at forhindre det? For det kan der jo let opstå omkring sådan en mand som ham. Han kunne altså ikke tage sig af, hvad andre sagde. Det kunne han ikke bruge sin tilværelse på. Så hvis mennesker talte altså kedeligt om ham, jamen så måtte de gøre det. Fordi selve tilværelsen, den vil jo så læse korrektur på det en gang. Han havde rigeligt at gøre med at skrive sine ting. Det var det, han var her for. Og ikke for at beskytte sit liv og rygte. Men han levede jo så fint og så ordentligt, så han aldeles ikke lagde op til kedelige ting. Men han var jo helt klar over, at det ville der komme meget af. Der ville komme meget af misfortolkninger, og der ville jo være misundelse i vid udstrækning fra mennesker, som havde interesse i andre åndelige retninger. Og så videre, og så videre. Og han sagde, så der er ikke andet end at vende den højre kind til, når man bliver slået på den venstre. Han var tolerant, jeg vil næsten sige, udover alle grænser. Men altså, tolerance, det var ikke noget, han gjorde, det var noget, han var. Det var hans sind. Sådan var han. Vi kan jo ikke leve op til det. Der er jo ingen, der kan leve op til det. Det kunne hans nærmeste hjælper jo heller ikke. Så derfor kunne han jo godt sukke lidt over sin situation, at han ikke rigtig kunne tænke, hvis han nu havde haft nogen, der forstod noget af, hvad han sagde. Og det har vi jo ikke. Det er jo mikroskopisk, vi har forstået. Men vi gjorde jo det så godt, vi kunne, og det var jo altså Martinus' melodi hele tiden. Nå, ja, han har gjort det, men det kan de jo ikke gøre for. Det var jo Martinus' melodi altid. Han gjorde vel ikke forskel på folk? Jeg har ikke oplevet det i hvert fald. Aldrig. Der var ikke høj og lav hos Martinus. Aldrig nogensinde. Jeg har ikke set noget, der overhovedet tyder på det i hvert fald. Det var jo ligegyldigt, om det var et barn, eller om det var en hærdet medarbejder, som havde tjent sagen hele sit liv, eller hvem det ellers var. Så havde han samme tone og holdning til vedkommende. Jeg har aldrig set andet i hvert fald. Da han havde ikke nogen favoritter. Der var ikke nogen, han syntes bedre om end andre. For han, jeg kan huske en gang, Gerner havde sagt til ham, det fortalte Gerner selv, at som Martinus, man skulle elske alle mennesker. Så havde man gerne sagt til Martinus, at der var altså mange mennesker, han ikke kunne elske. Så sagde Martinus, ja, man kan elske menneske i det menneske, der ligger bagom der. Men Martinus, han gjorde ikke forskel på folk. Men han kunne jo ikke undgå at have nogen, som han kaldte hans nære venner, som havde nogle hjælp for ham. Nu for eksempel Sam. Men Martinus havde jo ikke favoritter sådan, så det var ikke på den måde der. Men jeg hjalp med mange praktiske ting. Og Rolf Elving var der i nogle år der, og jeg kan huske
en dag, vi sad og drak te, så da vi var færdige med at drikke te, jeg havde lavet te og serveret den og alt det der. Da vi så var så ud til at være nogenlunde færdige, så tog jeg kopperne og tekanderne, og så gik ud og vaskede op og sådan. Og så tænkte jeg, da jeg kom derud, og Rolf blev siddende, og så tænkte jeg, ja, du er en Martha, siger jeg så. For nu sidder Rolf ved mesterens fødder, ikke sandt? Og så da jeg kom ind, så siger Martinus, du har Martha-bevidsthed. Han er ligesom, bliver ligesom været klar over det begge to, at det var Martha, der havde været fremme. Men jeg må nu sige, at jeg har ikke alene været Martha, jeg har altså også virkelig fået meget fra Martinus, så jeg har også lyttet til ham. Så det var jo også noget af en oplevelse at diskutere alle mulige problemer med ham til rådsmøderne. Fordi han sagde jo meget tålmodigt og hørte på alt, hvad vi andre havde at sige om tingene. Og så kom han jo sådan ind med bemærkninger imellem det der ting. Og til sidst, så var det selvfølgelig ham, der endeligt måtte tage beslutningen, hvis der ikke var enighed om tingene. Og det gjorde han så, og det gjorde han jo på en meget mild måde altid. Og så sagde han også en gang til mig, du skal ikke være en vagthund. Nej. Men han sagde det altså på en måde sådan, at man tænkte, nej, det er også rigtigt. Det skal man ikke. Og du skal heller ikke tro, du er noget. Nej, det er rigtigt. Men det var ikke sådan, at man tænkte bare, hvor er det godt. Det var ikke sådan, at man blev ked af det, eller fik dårlig samvittighed. Nej. For det var sådan, det var konstruktivt. Ja, og jeg kan da huske fra starten, jeg sagde til ham, kunne du ikke fortælle mig om mine fejl? For det ville jeg egentlig gerne vide, hvis du synes, ligesom, nå ja, så har vi det lidt. Nej, det skal livet nok selv lære dig. Men han sagde de der ting, og det var jeg egentlig meget, meget glad for. Og man blev absolut ikke ked af det. Thank you.
faktisk, selvom det er et godt murstenshus, vi bor i, så kunne vi faktisk høre, både når han kom på trappen og gik op til tagersyse, hvordan altså den her høje, han havde jo en ret speciel stemme, lå højt, altså højt toneleje og gik godt igennem, ikke? Så den hørte vi kunne jo ikke undgå at høre, nå, nu er Martinus på besøg igen. Vi kunne høre, hvordan han grinte, og den høje stemme, der gik igennem væggen, ikke? Han havde jo en sådan pænt stor, han var sådan korpulent af kropsbygning, ikke? Og så havde han jo også en kraftfuld stemme. Men det specielle ved hans stemme var, at han jo pludselig gik fuldstændig op i diskanten. Fuldstændig oplevede nærmest som en kvinde at høre på. Og det der meget mærkelige fænomen, hvordan han pludselig skiftede op i sådan nærmest en falset stemme, det har jeg kun oplevet en gang før, eller hvor jeg også har tænkt, det er sjovt, at de gør det. Gud ved, om sådan nogle mestre gør det, fordi Dalai Lama gør det faktisk. Han gør det på lignende måde. Sådan helt tynd stemme. Var det ikke, når ligesom den åndelige inspiration tog over? Det har jeg ikke undersøgt, men det kunne være interessant at finde ud af, hvornår gør de det. Altså, er der et eller andet, der sker lige der? Og taler de om noget bestemt, når de gør det? Eller det kunne man jo nemt undersøge ved at lytte til foredragene. Men jeg kan i hvert fald huske tilbage fra den gang, at det er noget, jeg genkender meget tydeligt, hans stemme. Og det der, den spredning, jeg synes, der er i hans stemme, det kommer virkelig ud. Jo, men også den der vendelboske accent, som han jo beholdt. Ja, den var meget speciel også. Han sagde jo karma. Ja, der var virkelig bundklang. Et stort, varmt, fyldigt arre. Ja. Det kan menneskene jo ikke gøre for, på den måde. Det var, du kan se, hans sprog er jo ikke særlig smart. Det kan han jo ikke gøre for, det er jo det der uendelbosk, ikke? Ja. Han var så sjov. Var han så glad, når han var sådan? Ja, ja, det var han, men du ved, han var jo ikke sådan så op og ned, vel? Han var ret jævn, men han var meget glad. Ja, men det var da vidunderligt, ikke? Ja, men det var da en særlighedsfornemmelse. Han var så sjov nogle gange i sit sprog, ikke? Ja, det var jo et morsomt sprog. Ja, det var det da. Og det var forbavsende, så mange navne han kunne huske. Og jeg havde ikke mødt Martinus ret mange gange. Før han kunne godt huske mit navn. Jamen, det er jo Werner Mogensen fra Aarhus. Er det ikke sandt? Jo, det var sandt. Det har overrasket mig. Han beholdt jo sin dialekt hele igennem. Den vestjyske dialekt, den smittede lidt af. For Martinus sagde, jeg har ikke set dig så længe. Nej, Martinus, men der er jo også andre mennesker end mig. Ja, men jeg holder jo ud af dig. Ja, har det været i vandet? Han var så sjov. Han kom altid skægge noget. Ja. Og han var virkelig et personlighed, man må være taknemmelig over at have mødt. Det må man nok sige. Man kände den energin han hade, inspirationen i det här. Och det var också en sak jag märkte, jag sa det där med ögonen, att man märkte att tankarna kom väldigt snabbt, tankeimpulserna. Man såg på ögonens rörelser. Och ibland upplevde jag, alltså det var bara några gånger, men att munnen, alltså det han skulle liksom transformera sina tankar genom i form av ljudvibrationer då, genom munnen. Eller talorganet, att det nästan inte hann med ibland, va? Att han snubblade lite över orden, va? Märkte jag några gånger, och det var som att han måste bromsa för att få den, att talorganet skulle hinna med de här tankeimpulserna. Det fick jag ett intryck av, en känsla av. Så att på det sättet kände jag att det var ett annat, mera högvibrerande medvetande bakom det fysiska uttrycket. Hans måde at holde foredrag på var jo ligesom, at han så indre landskaber for sig. Som en indre rejse, hvor han skildrede ting, han så. På den måde virkede det meget inspirerende. Og sådan må jeg også sige, at læse hans bøger jo også har været langt hen ad vejen. Sådan, man oplever ligesom en kunstner, der vil male
altså, og maler med sproget, som han nu kan. Der er en kolossal originalitet, synes jeg, i hans sprog, på den måde, som han nu har formet det. Så jeg synes, når jeg holdt, hørte ham holde foredrag, så var det sådan meget inspirationskraft, og egentlig sådan det, der hedder senkrecht von oben, altså at han blev inspireret og talte sådan ud fra inspiration. Sådan virkede det meget. Så det var sådan også det, man oplevede meget med ærbødighed, at der var et menneske, som direkte havde forbindelse med en indre verden, en åndelig verden, og kunne direkte formidle det ud. Så man oplevede det der autentiske, autenticiteten, ægtheden i hans værk. Ja, fordi han havde adgang til noget, som ja, vi andre normalt ikke har adgang ja, til. Til et mægtigt idémateriale, til, og jeg må jo også sige, altså hans tanker om involution, evolution, livsenhedsprincippet, alle hans symboler, altså det er jo... Det synes jeg, det er et gigantisk tankemæssigt velordnet univers. Det må man sige. Jeg havde engang en kæreste, som var lidt interesseret. Vi diskuterede det frem og tilbage, og nogle gange kunne vi blive lidt uenige om de her analyser. Så havde jeg hende med til nogle af Martinus' fødselsdage og de der åbningsforedrag i Klint. Så sagde hun altid bagefter, ja, jeg må jo give ham ret, ham den gamle. Altså, det er jo rigtigt. Og det var jo fordi, at Martinus talte med en sådan naturlighed, så man kunne ligesom ikke sige ham imod, og det virkede meget stærkt på tilhørende, at det kom med en sådan selvfølgelighed og en sådan naturlighed. Men for vi andre, der holder foredrag, er det jo nogle gange en tillært viden, og vi har studeret os, og så må vi fortælle, hvad vi har forstået. Og det virker slet ikke på samme måde, som hvis et menneske kan tale fuldstændig naturligt og selvfølgeligt af sig selv. Og det havde altså en meget stærk virkning. Det er også interessant med Martinus, når han holdt foredrag, og når han talte om sine analyser, så blev han på en måde næsten ligesom et andet menneske, fordi så talte han med stor sikkerhed og stor autoritet. Men hvis jeg har jo hørt, hvis han skulle på café, skal vi tage på Peter Liebs kro, eller skal vi tage på Marine, eller det spillede ikke nogen rolle. Og hvis de skulle i biografen, skal vi se den film eller den film, det spillede heller ikke nogen rolle. Og Martinus var jo, i hvert fald hvis folk oplevede ham, så må man sige, han var meget beskeden, han var meget ydmyg, han var meget tilbageholdende og meget venlig, han var slet ikke sådan. Men lige så snart han så stod i talerstolen, så kan man sige, jamen så var han i den rolle, hvor han virkelig talte med en autoritet og en myndighed, som var fuldstændig naturlig. Oplevede du, at han havde en særlig sådan udstråling, altså en særlig åndelig udstråling? Ja, det oplever man i den grad, fordi det kommer med sådan en sikkerhed, når han udtaler sig om tingene. Og det er så tydeligt, at det er hans eget i den grad. Det er ikke læst nogen steder. Og det er jo så overbevisende og stimulerende. Det var noget med hans udstråling. Og jeg havde en speciel oplevelse omkring hans udstråling. Jeg er ikke klavoyant, men alligevel over i foredragssalen, og det har været enten i 77 eller 78, hvor han holdt foredrag derovre, så troede jeg, at det var noget med lyn og torden. Fordi så blev jeg klar over, at jeg så et lys, der udgik fra Martinus. Og så gik det faktisk hen over alle hovederne, og så landede det lige på issen af hvert hoved. Og jeg glemmer det jo aldrig, fordi det var en helt speciel oplevelse. Altså det har været hans stærke energier, de der meget høje intuitionsenergier, der har gjort, at jeg alligevel sådan fik sådan et kig, et øjeblik. Var det et lys, der udgik fra Martinus? Fra Martinus. Ud over salen? Det var helt tydeligt, kom fra Martinus og gik ud over salen. Og jeg sad først og tænkte, er det lyn og torden, eller hvad er det? Men så blev jeg ligesom klar over, jamen, det kommer jo fra Martinus. Og det kunne de andre i salen jo ikke se. Jamen, det ved jeg ikke. For jeg tror nok, jeg snakkede med nogen derude bagefter, men de havde ikke set noget. Salen var propfyldt den dag, kan jeg huske. De stod op hele vejen langs væggene. Der var alt, hvad der kunne være inde i salen. Du har jo også altså på Mariendals vej oplevet Martinus holde foredrag. Ja. Har du oplevet det der med, at, for det kan jeg huske, jeg har oplevet med ham, at pludselig så var det som om, at de åndelige kræfter tog over, ja. Så han næsten ikke kunne sige det, han ville, og så gik hans stemme op.
ligesom en oktav op. Har du oplevet nogle af de situationer der? Ja, dels det, og så også det, at nogle gange, nogle enkelte gange har jeg oplevet, at han står og taler og bruger munden, og så hører man ikke noget, for så har han simpelthen kommet så højt op i frekvenserne. Han skulle ligesom indstille sig, han måtte indstille sig på vores niveau, ikke? Han måtte få energierne lidt ned, så det passede. Der har jeg oplevet nogle gange, at jeg tænkte, hvad siger han nu? Jeg tror, det er et godt billede, det der, ikke? For hvis jeg skal sammenligne det med en anden oplevelse i mit liv, hvor jeg ligesom har oplevet en spontan lys i et rum, så er det i fødestuen, da min søn Gandalf blev født på Køge sygehus, hvor jeg synes, det var så udtalt, at min kone, hans mor, lyste i ansigtet, og hele rummet blev lyst. Jeg tænkte, det var en fantastisk oplevelse. Sådan lidt naivt, så tænkte jeg, jeg vidste også godt, at jeg ikke kunne gøre det, så greb jeg mit kamera og tænkte, jeg må hellere fotografere det her, for tænk, hvis der kommer et eller andet udtryk i hendes ansigt med, eller jeg havde selvfølgelig kamera med til fødslen som faren, og kunne følge mange af de ting, der skete, og så videre, ikke? Men jeg husker stadigvæk den der lysfølelse ved en fødsel, meget analog til den lysfølelse, der var ved samværet med Martinus, når det sådan var i nogle få mennesker til nogle få mennesker. Jeg har ikke altid haft den samme oplevelse, hvis det er et foredrag. Der er større afstand, men den personlige nærvær med Martinus, det har givet den følelse af lys. Var du der altså også som meget ung mand klar over, hvem han egentlig var? Altså hans hvad skal man sige, storhed? Ja, det synes jeg nok, at jeg var. Altså, når man hørte ham holde foredrag, og de var så stærkt intuitivt styret, og med så stor autoritet, så var man klar over, at der var en stor ånd bagved. Så det var en stor oplevelse at høre hans foredrag. Så du har jo hørt ham mange, mange gange? Ja, det har jeg. Men jeg har jo oplevet ham jo utrolig meget, som taler både i Mariendalsvej og heroppe på Klint og sådan noget, og været dybt fascineret af den ildhu, han talte med. Og det var sjovt, har jeg oplevet mange gange, det er næsten hver gang, hvor famlende han var i begyndelsen, når han kom op, og han stod der. Og han vidste ikke rigtigt, hvad ben han skulle stå på, og så kom han jo i gang, og det var jo ikke længe der, så strøg jeg ud af ham. Og det var, jeg var meget fascineret af den måde, at han kunne til synlagen uden manuskript, og komme i gang med for at holde tråden igennem på sådan et foredrag. Det var imponerende. Og det synes jeg, der var jo en enorm udstråling fra Martinus. Det mærkede jeg jo, men jeg har altså ikke trådt indenfor i krisen tæt omkring ham. Men du kunne mærke hans stærke karisma? Ja, for sådan. Det er helt sikkert. Det kunne jeg. Fulgte du Martinus lige til det sidste? Jamen hele tiden, ja, selvfølgelig. Også det sidste foredrag for Klint for eksempel. Det var også meget, meget smukt. For han holdt et foredrag, hvor han, det var nu ikke det allersidste, for det allersidste, det var jo ved afslutningen. Men det var lige i sidste sæson, der havde vi fået at vide, at Martinus ville bare holde et ganske kort foredrag for os. For nu var Martinus ved at være lidt træt. Og det vidste vi, forstod vi jo godt. Og min mand, der havde så fået en ny mand. Og der havde gået en hel del år. Og vi sad så og lyttede. Og pludselig så skete der noget med Martinus. Så blev han ligesom fuldstændig belivet. Fra han var, man kan godt se, han var træt, da han startede. Og så blev han, jamen altså, det er nærmest, at han lyste af glæde og kærlighed. Han strålede ud. Også min mand, der vi ikke havde kendt så længe, som jeg havde gjort det. Vi var begge to, vi kunne mærke det. Kan du huske, hvad han talte om? Overhovedet ikke nu. Nej. Men jeg kan jo bare huske, det, der skete med ham. Og hvor vidunderligt. Der var en anden glød i stemmen. Og så viste det sig, at han havde talt næsten en time.
og det skulle kun have været 20 minutter. Og det var igen en af de der, der var lige inspireret. Og det er jo igen forståeligt med den kosmiske bevidsthed, han havde, og det var flot, så gammel som han var. Debbie, da du så Martinus personligt, ja. Altså, hvordan oplevede du så hans udstråling som person? Jamen altså, det der var fantastisk, altså, det var jo, at stemningen var jo stærk deroppe, fordi man vidste, at nu skulle man snart møde Martinus, så man var jo sådan helt uhovedet. Det var for klint. Ja, det var for klint, ja. Ja, ja. Altså, og vi sad jo så alle sammen i salen og ventede spændt, ikke? Altså, men så blev jeg faktisk meget chokeret, da han kom ind, fordi han kunne næsten ikke gå, altså, og var meget gammel, ikke? Altså, og jeg tænkte, jamen altså, hvordan skal det dog gå, det her, ikke? Altså, og så stillede han sig så hen ved, hvad hedder det? Talerstolen. Ja, lige pludselig huske, det og hvor han så begyndte at sige noget, ikke? Og man kunne slet ikke høre hans stemme næsten. Altså, det var sådan, altså, og der tænkte jeg igen, jamen altså, hvordan vil det nu gå, ikke? Og så videre. Og så kom jeg til at kigge op, fordi jeg fik en fornemmelse af et eller andet, og så højt op, altså helt under taget, nu er det jo meget stort højt i salen, ikke? Så jeg simpelthen et hvidt lys begynde at danne sig, og så jeg simpelthen Kristus begynde at forme sig, altså fuldstændig vise sig, fuldstændig figur, altså Kristus. Og så var der så ligesom en hvid søjle, der kom derop fra, og sådan steg ned, altså ligesom ind over Martinus. Og så begyndte Kristus simpelthen at stige langsomt ned, og så steg han simpelthen ned igennem Martinus' kronsak og gik simpelthen totalt ét med Martinus. Og jeg sad simpelthen og, ja, stirrede. Altså, og så begyndte Martinus så at snakke som en vandfald, ikke? Og så kom der meget stærk lys fra hans hjertesakker, imens det ud til alle dem, der sad der, ikke? Altså, hvor Kristus så sendte meget kraftigt lys ud, ikke? Men det, der var fantastisk for mig, det var, at han blev ligesom ung, Martinus. Altså, han slurrede simpelthen og snakkede og fortalte og forklarede det, og så videre. Det var en fantastisk oplevelse, altså virkelig. Og i 2 timer, ud i et træk, uden pause, ikke? Så det var virkelig fantastisk, ikke? Og da han så var færdig, så steg Kristus ud med bibeholdte lyset der, så da vi mødte ham udenfor, der havde han stadigvæk altså det der meget stærke kristuslys i sig, ikke? Så. For jeg kan huske, det var en af de sidste gange, han holdt foredrag. Ja, det var det. For jeg kan huske, at hver gang han der havde været, altså i de senere år, når han havde holdt foredrag, så kørte han hjem lige med det samme. Men så den sidste gang, han holdt foredrag, så siger han til Misha, vil du ikke lige til hente en stol, så jeg kan sidde ned? Og så tænkte jeg, hvad er det? Hvorfor siger han det? Nå, så satte han sig ned, og så kaldte han på forskellige, og sagde, dem har jeg ikke hils på, og dem har jeg ikke hils på. Og så tænkte jeg, så sagde jeg til Feldborg, jeg tror, han siger farvel, bevidst eller ubevidst. Så kom han hen til mig, eller så kaldte han på mig, og sagde, Henny, hvordan går det hos med din mor? Så sagde han, ja, sådan og sådan. Nå, du må hilse en kærligt fra mig. Jamen, det skal jeg nok, Martin. Og så tænkte jeg, det var mærkeligt. Nå, men jeg gav ham jo knus og sagde farvel. Men jeg var jo så meget generet. Ja, så, så jeg havde så lovet en Martinus, altså en, der var meget interesseret i Martinus, som var forhindret i at komme hen, og jeg lovede til et billede af Martinus. Så jeg skulle altså ligesom tæt på for at tage det der billede, så jeg overkom min generthed. Og så gik jeg hen omkring der, hvor menneskerne stod omkring Martinus. Ikke? Og så var der lige pludselig et hul, altså, hvor jeg lige kunne få taget billedet. Og det, jeg så ikke vidste, det var, at i det øjeblik, jeg tog billedet, så smilede han fuldstændig ind i kameraet. Ikke? Og da jeg så tog fotoapparatet ned, så stirrede han lige igennem mig. Og jeg kunne simpelthen se, at han stirrede lige igennem mig, og så kunne jeg se, at han vidste, hvem jeg var. Altså ligesom han sådan en gensynsglæde, eller altså der var en, der også var åben for det åndelige, eller du ved, det var sådan en fornemmelse af, ligesom om man en gensynsglæde, ikke? Altså, at han var glad for at se en, altså det var det, der var mest fantastisk, ikke? Altså det er nok det øjeblik, jeg i hele mit liv har følt, at der var en person, der bare uforbeholden, altså elskede en, ikke? Altså åndeligt, ikke? Det var helt imponerende, altså.
Jo, jag upplevde att det var mycket inspirerande och rörande att se honom gå upp på scenen med sin käpp. Va? Och man märkte ju att organismen var gammal och nästan förbrukad. Men den ande, den kraft som fortfarande fanns där och som han förmedlade då i att det var väl ungefär en timme han stod rätt upp och ner och liksom talade helt inspirerat så här. Va? Och det var en mycket stark upplevelse. Det kände man verkligen att det var kärleksenergier i rummet. Så det upplevde jag som mycket inspirerande. Följde du också att det var vårt avsked med Martinus den här? Jo, det gjorde jag. Och det tror jag han faktiskt sa också. Om jag nu minns rätt så sa han i slutet på talet att det blir icke mera, sa han. Alltså det här är sista gången jag offentligt talar. Va? Så att han förberedde oss för att avskedet var nära. Va? Slutet var nära. Alltså slutet på den fysiska delen av hans mission. Men han betonar ju att han har inte lämnat saken bara därför att han har lämnat sin fysiska kropp på det fysiska planet, utan han är ju med från den andliga sidan och fortsatt och inspirerar och ger kraft och impulser. Hvordan upplevde du den aften? Meget stærkt. Meget stærkt. Det var meget stærkt. Men jeg blev også lidt nervøs for, om han ligesom kunne klare det. Jeg kan huske på et tidspunkt, der rejste jeg mig og stillede mig op, så jeg var hen i nærheden, hvis nu han skulle få fysiske vanskeligheder. Men det var en meget stærk aften. Det var det. Det var det. Men eller så var det disse gange. Men så var det halv femsårs fødselsdagen, som jeg oplevede som meget bevægende, fordi at her var liksom Jesu avskedstal, fast det var Martinus, og han sagde, at han ville være med os også i fremtiden. Och det var liksom det här stora, fantastiska analyser blandet med värdeliga ting. Han tälte om rådets, institutets roll och det kosmiska spiralkretslöp i en och samma sättning nästan. Så det var, måske inte den struktur, men det var helt fantastiskt inspirerat. Och han har så fortalt om den här guldglorien. Alltså att han upplevde det när han fick kosmiskt bevisstet, så tappade han stämmen. Och så blev det taos i nästan en minut eller något. Han blev majbevägd. Det var liksom när han tänkte på den första. Det här var hans sista framträdande. Och den gången som var inledningen till hela hans mission. Det var den här upplevelsen. Och så tänkte han på den. Och så blev liksom avslutet. Och så efter nästan en minut så fick han stämmen. Alltså så kämpade han. Men han grät en smule. Alltså. Och jag har också hört det är tre ting som fick han bevet, som fick han att nästan gräda. Det var Kristi korsfästelse. Det var detta med guldglorien. Och det var när han tälte om den impuls som kom från Mälkebergens mitt, från den planeten. Så var det liksom att jag fick intrycket av att det var därför han hörde hemma.